Tak til klima- og energiministeren, og så er det skatteministeren. Jo, klima- og energiministeren har været lidt inde på det, men lad mig prøve at uddybe spørgsmål omkring afgift på sankebrænde. Jeg kan godt forstå, at det er et spørgsmål, der optager udvalget. Det forstår jeg udmærket godt, og det er et spørgsmål, der optager offentligheden. Og jeg må sige, da jeg første gang hørte om det, der var jeg også ved at falde ned af stolen. Det må jeg altså indrømme, det var jeg, fordi det er dybt mærkværdigt. Der er jo en tradition for mange steder, man kan gå ud og sanke sit eget brænde, og der er virkelig mange skove i det her land, hvor man kan gøre det. Jeg tror, det er 25.000 cirka, tror jeg. Der er 25.000 skovenheder, hvor man kan gå rundt og så sanke brænde. Så bare at administrere det, vil jo give grå hår og tiks hos alle i Skatteministeriet, hvis man skal til det. Så derfor er det en meget, meget besværlig sag.